Christmas. I saw your phone recently. Did you listen to Gussie? Yeah. You asked me to non-tell, I think I was. Jens gode ven Peter skal også med til Tyskland. Hvad har du i tasken? Sagte venner. Om i mig, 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 mig. Ja, fanden ikke, ja. Med store vandmeloner. Tyskland. Tyskland? Ja. Jeg skal ind og købe cola. Og rødvin. Det er glacetterfond. Kan du lide pinakker cola? Ja, det kan jeg lide. Jeg elsker kalokke cola. Den sidste, der skal med, er Jesper. Han er en rigtig humørbombe. Men det er tit svært at forstå, hvad han siger. Jeg skal have ret til højre bosset inde i bus. Sætter på den.